Vi skal her kigge nærmere ind på, hvordan vi skaber og opretholder vores strategiske kommunikation på tværs af kanaler. Der er jo masser af sociale medier at udfolde sig på, men det er også vigtigt at være målrettet og rimelig konkret med sin kommunikation, når man folder sig ud på tværs af platformen, for at stadig have et tydeligt budskab og ikke mindst være i øjenhøjde med sit publikum. Det vigtigste redskab og spørgsmål, man egentlig skal spørge sig selv om, når man går i gang med den strategiske kommunikation og gerne ud på flere platforme, det er at sige, er platformen relevant for dig? Og hvornår ved man, om en platform er relevant? Jamen det er at se ind på dens brugere. Hvis din målgruppe er der, jamen så er den relevant. Omvendt kan man så også sige, hvis du gerne vil nå ud til en ny målgruppe, jamen så er det værd at kigge ind på, om der er en platform, som måske har den her målgruppe, og så vil det jo så være relevant at gå ind på platformen. Hertil er det også vigtigt, at selvom vi skal skabe rød tråd for vores kommunikation, at vi stadig tilpasser vores indhold og kommunikation til den platform, vi nu er på. Det kan ikke bare være en til en kopieret fra LinkedIn til TikTok. Så vil det ikke holde, da der er forskellige målgrupper og brugergrupper på hver sin platform, og de dermed bruger platformen forskelligt. I worksheetet kan du nærstudere de forskellige sociale mediekanaler, hvor jeg deler ud af, hvordan man bruger og hvem der bruger Facebook, Instagram, LinkedIn og TikTok. Men her i videoen vil jeg kun dele eksempler på, hvordan udvalgte aktører fra branchen vælger at bruge de her kanaler, som jeg håber kan være inspiration for dig. For eksempel så har vi Facebook, en af de største kanaler og rigtig relevant, hvis vi gerne vil annoncere og henvende os til den ældre målgruppe. Hvis man for eksempel kigger her på Musikhuset Aarhus, det kan dele ud af alle de her forskellige arrangementer, opslag for opslag, og være direkte i øjenhøjde med det ældre publikum, det vil sige 40+. Derudover så er Facebook også en kontaktflade, det vil sige, at man kan hurtigt finde deres mailadresse, telefonnummer og klikke sig videre på hjemmesiden. Så man kan sige, at det er lidt en udvidet hjemmeside i og for sig også. Instagram er de unges platform, særligt fra 20'erne og op efter. Det er her, der er fokus på det æstetiske og det visuelle, det er billede- og videoform. Det er også her, der skal være en rød tråd i det indhold, vi deler. Som man for eksempel kan se her med MoMA og Copenhagen Contemporary, som har en meget æstetisk tråd for deres indhold. Det er altså her, vi kan udfolde vores visuelle identitet og særligt komme i kontakt med den her unge målgruppe fra 20'erne og op til 35 cirka. Så er der en kanal som LinkedIn, som måske nogle gange godt kan være lidt undervurderet inden for den kulturelle og kreative branche. Men man skal ikke undervurdere LinkedIn, for det er her, du kan være i kontakt med dine stakeholders, branchefolk, politikere, eller hvem der nu ellers kan være relevant for den branche, du bevæger dig i. Det er her, vi kan dykke mere fagligt til værks, mere professionelt til værks omkring vores processer, vores samarbejder, udvikling og resultater. For eksempel med eksemplet her med Concerto Copenhagen, der deler ud af orkesterchefens tanker omkring projekter, medarbejdernes indvirkning på projekter osv. Så er der den hurtigst voksende platform PT, TikTok, som jo er, hvis vi gerne vil have fat i det helt unge segment. Her der kan du kun dele videoformater, og det skal være korte videoer. Det er trendsene, de rykker sig hele tiden, så det er en platform, der kræver, at du har en finger på pulsen. Men det er også en platform, hvor du kan komme direkte i kontakt med en helt unge målgruppe fra 16 år op efter. Så den kan være meget relevant, hvis du gerne vil have dit kunst eller musik ud til de unge. Som man kan se her, så er det ikke kun dans og sjov. TikTok deler man både indhold, som er lærerigt, som kan være underholdende, men også orienterende omkring processer. Vigtigst af alt, når man arbejder med TikTok, det er, at man både skal tænke over, hvordan man kan skabe, men også fange tendenser, fordi det er et medie, der bevæger sig super hurtigt, så det kræver en del orientering at være med på beatet. Når vi skal bygge vores strategi
for vores kommunikation på tværs af medier, jamen så kan du bruge det her framework. Her tager du udgangspunkt i de kanaler, du nu vælger. Det er ikke sikkert, at alle 4 kanaler, jeg har med her, er relevant for dig. Men kig på, hvilke kanaler er det relevant, du har en profil på. Hvilke målgrupper kan du få fat i via kanalen. Hvilket indhold kan du dele. Hvor ofte kan du dele det. Og hvad er dit budskab på den her kanal.